fleste. Øj, den er oppe og springer det hele. Ja, den er ikke stor. Der er liv i den. Øj, da. Sikke den kan. Vandet er også lidt varmt her, så det er overflade vand og lidt lunere, end det var nede i den anden ende, så der er lidt mere spræl i gedderne her. Song I wrote, might wanna sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble. When you worry, you